Hvor lang tid, bruger du så på at tage alt dynebetrækket på? Jamen, det tager mig vel en 3 kvarter eller sådan noget. Jeg skal også have rent lagen på. Så flytter jeg, sætter jeg op i den ene ende og lægger på. Så flytter jeg herned og lægger på. Og så skal jeg have på hovedpudebetræk på. Det er et stort arbejde. Hvad synes du om, at der nu måske er et forslag om, at det skal være hver tredje eller hver fjerde uge, at der kommer nogen og hjælper jer med at skifte sengetøj? Jamen, det er totalt håbløst. Det er det. Hvordan har du det med, at der er kommet et forslag om, at det kan være hver tredje, fjerde uge, der kommer nogen og hjælper jer med at skifte sengetøj? Jeg synes, det gør rigtig ondt. Det gør ikke ondt bare på mig, men det gør også ondt på mig for mange af mine medmennesker, som har måske meget sværere ved det, end jeg har. Og det skulle man prøve at se fra politisk hold. Og der skal være plads til, at vi kan være her som mennesker, som ældre. Vi har arbejdet her, og vi trænger til at have ordnet forhold i vores alderdom. Det gør vi. Og det gør mig vred. Men prøv at sætte ord på den vrede. Hvad er det, der kan gøre dig så vred? Altså, kommunen skal vel også finde pengene et sted? Jamen, så må vi køre noget bedre politik og noget bedre økonomi i vores kommune. Vi har aldrig været så fattige, som vi er nu. Og hvorfor er vi det? Det må jeg spørge mig selv om mange gange. Hvorfor er vi blevet så fattige? Og hvorfor skal det hele spares sådan? Synes du og andre ældre bliver behandlet med værdighed? På nuværende tidspunkt, ja, endnu. Men hvis vi skal til og længere ned i hjælpen, så kan jeg ikke se det værdige. Det kan jeg ikke. Så kikser det. Der er ikke noget værdigt i at kunne få skiftet sengetøj hver tredje uge, eller få støvsuget og ordnet badeværelse hver fjerde uge. Så er værdigheden som menneske gået fløjten. Og det er det, vi ikke skal opnå. Vi skal stadigvæk være glade for at stå op. Vi skal stadigvæk være glade for at have rimelig rent. Vi skal stadigvæk kunne byde mennesker indenfor og sige velkommen her. Og jeg har altid været vant til, at der så ud, så gæster kunne komme. Og det er jeg bange for, at det går fløjten. Er det uværdigt, at nogen skal i bade hver tredje, fjerde uge? Altså, sådan behandler man bare ikke mennesker. Det er uværdigt, og det er ulækkert. Ja, det er det, nemlig det. Men må jeg prøve at spørge dig igen? Ja. Men kommunen skal jo finde pengene et sted, Tove. Ja. Ja. Altså, er det så ikke også fair nok, at de ældre ligesom må tage deres slæb? Jo, nu skal jeg sige dig en ting. Hvis ikke det tjenesteværk, som skal lave det forslag, hvis ikke de selv har fantasi til andet end det, de lægger frem, så må de få nogen til at hjælpe sig og have noget fantasi. Fordi det er så stort et budget, og det er med så mange millioner, at det er ikke bare børnene i skolerne, det er ikke bare vores musikskole, det er ikke bare vores ældre, det er ikke bare vores børnehaver. Der må kun være noget andet, som man kan tage fat på.